Så er vi her igen. Så er vi her igen, ja. Det er God søndag derude. God søndag derude. For det er det. For det er det. Og det er ved at være længe siden. Det er ved at være en hel uge siden. Det er mange dage siden. Det er nemlig rigtig mange dage siden, fordi, hvor mange dage er der på en uge? Jeg tror, der er 12. Der er flere end 2. Men jeg tror, der er 12, Anders. Så skal vi også trække nogle fra. Skal vi det? Mere end 2. Så er der 6 og en limstift. Ja, det er mange dage. Det er mange dage. Fordi 6 og en limstift, det er lige præcis mange dage. Det er lige præcis mange dage. Siden vi så hinanden sidst. Det er det, ja. Og der så vi heller ikke jer. Og der så vi heller ikke jer siden da. Og I så ikke os. Nej, nemlig. Men nu er vi her. Men nu er vi her, ja. Og ved I hvad? Hej. Vi skal jo huske, vi har jo en dagsorden i dag. Vi har jo nemlig den. Kan vi fik en mail sidst. Vi fik jo en mail sidst fra Hvad Victor. var det, vi skulle? Der skulle vi... Skal vi høre, hvad de andre synes? Hvad de andre synes? Tror du, de kan huske det? Ja, må ikke, de kan huske. Kan I huske, hvad det var sidst? Martin, han kan huske det. Jeg kan ikke huske det. Det var, vi skulle tage det her kondom, vi havde til overs. Nej, kondomet? Ja, og det skulle vi så fylde op med lidt vand, og så med en masse forskellige farvet papir. Og det var ikke en god idé. Det var et fæsent forslag. Det var faktisk ret fedt. Men det var Victor, der kom med det fæsent forslag. Men lad os se, om det er blevet spændende. Men lad os se, om det er blevet spændende. Det har lagt i vores kop. Det har været i koppen hele tiden. Og prøv en gang at se her. Der er overhovedet ikke noget spændende ved det. Jeg vil gerne sige noget. Jeg vil gerne sige farve. Vandet er måske skiftet lidt farve. Og det er blevet grønt. Det er blevet grønt, ja. Fordi alle farver bliver grønne. Ja. Når det bliver blandet. Ja. Og det er noget værd noget. Det var det, vi kunne konkludere. Det er noget underligt noget. I farvelærer fik jeg at vide, at det blev brunt, når man blander alle farver. Men alle farver blev grønne. Ja. Victor, du må kunne komme med noget, der er bedre. Ellers kan det være, at der er nogle andre, der kan. Ja. Det kunne godt være. Jeg tror, vi skal prøve at tjekke vores mail inden næste gang. Ja, men vi har jo allerede fået nogle mails. Nogle mails, som vi skal kigge på til næste gang. Og de var bedre end Victors. De var bedre. De var meget bedre end Victors. Men det ser vi på til næste gang. Men det kan jo også være, at Victor han måske selv kommer med et forslag mere til en af de næste afsnit engang. Tror du, han kan finde på noget, der er bedre? Jeg tror ikke på, at han kan finde på noget, der er bedre. Victor Det kan være, han kan komme med korn. Han kan komme med korn, ja. Hvis han ikke har spist dem. Ja, lige præcis. Det er jo det. Og han går jo og skraber med kløerne i jorden hele dagen. Ja, det gør han. Og hakker næbet i tæerne. Mm. Det er nok derfor, at de er så blå. Ja, og spiser kattemad. Men, kattemad? Ja. Det kan man ikke spise. Jo, Victor kan vel. Victor kan. Fordi Victor, han kan spise alt. Tror jeg. Det tror jeg. Men I skal huske på... Eller ingenting. I skal huske på, hvis I har et godt forslag til hvad vi kunne lave af et eller andet, eller bare vil sige give en besked, eller sende en tegning, eller et eller andet sjov, eller space, eller hvad I nu har lyst til, så skal I huske, at e-mailadressen hernede, det er, hvad står der der? Der står... Det betyder okay. Ja, der står voksentimen, /, sgu da ikke punktum. Hvad? Det kommer der da også. Det kommer ikke noget, Anders. Nu skal du bare høre. Der kommer der et punktum. Den her nede, det er voksentimen, /hotmail.dk. Der kommer et punktum. Ja, men det var for tidligt. Nå, ja. .dk. Husk det .dk og ikke .com. Kom. For ellers så findes de mails nok ikke. Vi finder dem ikke. Vi finder dem i hvert fald ikke. Nej. Og man må egentlig også gerne skrive til os ind på Facebook. Vi har oprettet en fanside derinde. Så kan man bare gå ind på Voksenteam inde på Facebook og synes godt om. Det kan man, ja. Og så er man medlem. Og så får I opdateringer også hele ugen igen. Ja. Så skal I slet ikke undvære os så længe. Nej, fordi vi er derinde. Det vil være en rigtig god idé for jer, synes jeg. Ja. Det er faktisk en god idé, Martin. Det er en rigtig god idé. Ja. Hvad skal vi lave i dag, Anders? I dag? Ja, vi skal i hvert fald drikke en øl.
Vi skal drikke en øl. Den kondom, den smider vi lige væk. Det kondom smider vi væk, ja. Vupti-dupti. Og vi gør også. Og en high five. Og en high five. Fordi det kan man godt. Det kan man godt, ja. Skål derude. Men i dag... Kan I høre det her? Der er musik. Det er fordi, at Anders han er blevet kongelig hofleverandør. Det er fordi, jeg leverer... Hvad var det, du sagde? Kongelig hofleverandør. Leverandør? Han leveranderer en masse sjove jokes til dronningen, så derfor han er sådan en lille nar. Så derfor skal vi jo faktisk et smut op og besøge dronning Margrethe i dag. Det var en god idé, så kan jeg komme op og og ja, og så levitere noget space. Noget space, ja. Og fordi så kan hun få lov at grine lidt. For det gør hun ikke tit. Nej. Kun når hun ikke ryger. Og vi kan så godt lide, når hun viser sine fine tænder. Ja, dem så der er gule. Ja. Og gul spreder glæde. Og det siger de. Lige præcis. Måske vi skulle prøve at få hende til at lægge sine tænder i et kondom, Anders. Vi har jo ikke flere kondomer. Det er rigtigt, vi har ikke flere kondomer. Så der er ikke flere idéer med kondomer? Der er ikke flere idéer. Nej. Men ved du hvad, Anders? Vi skulle ikke tage og skal vi trylle? Vi trylletænker os simpelthen op til dronning Margrethe. Det synes jeg, vi gør. Ja. Er I klar derude? Vil I også trylle? Så skal vi høre, om det vil trylle? Ja. Er I klar på at hjælpe med at trylle? 2 uger. Det har vi ikke gjort, nej. Det er længe siden. 2? Vil I hjælpe os med at trylle? Lad os prøve at høre. 2 uger. 1 hånd, 2 hånder uger. Ja. Vil I hjælpe os med at trylle? Det vil vi godt, ja. De vil gerne op og se, hvordan dronningen bor. Det var godt. Det gør vi så. Så lad os trylle. Vi tryller. 1, 2, 3. Trylle. Hokus pokus. Eller bajer med kokus. Hov, Anders. Det er da ikke mere dronning. Ja, det gjorde vi så. Jeg tror ikke, de klappede derude. Jeg tror ikke, de gjorde det rigtigt. Skal vi ikke have dem til at klappe? Nu skal I hjælpe os. Denne gang skal I altså hjælpe os. Vi kan ikke selv. Nej. Det gik jo helt skævt for sig. Og I kender jo trylleramsen. Det var... Nu skal vi høre. Ja, vi skal lige høre. Kender I den? Det lød meget rigtigt, synes jeg. De lyder de råbte lidt i munden på hinanden. Men var lidt usikre. Ja. Men de råbte ned alligevel. Ja, det gjorde de. Ja. Nu prøver vi altså en gang til. Ja. Og så skal vi op til dronningen. Og det var godt. Hokus pokus. Sagt så kort med kokus. Ej, hvad har du? Jeg har en guitar. Hvad er det? En tromme. Jeg tror, det var den forkerte ramse, vi brugte i dag. Det var mærkeligt. Jeg tror, vi skal have fat i klokkeblomst. Ja. Vi kan ikke trylle mere. Men hvad skal vi med dem? Kan vi lægge væk. Dem tror jeg, måske finder vi på noget. Det ved man aldrig. Nej. Jeg synes, vi skal smage på vores øl. Det synes jeg også. Skål, og high five. Og high five. For jeg kan godt lide high five. High five, det er ligesom høj life. Nu er den øl ikke mere. Så er det godt, der var en til. Men der er mere med prop på. Den kan man da ikke drikke så. Nej, men så skal man bare lige åbne den. Det var lidt træls, de ikke kunne finde ud af at trylle i dag. Ja, det synes jeg også. Jeg havde sådan glædet mig til at møde dronningen. Det havde jeg også. Og prins Henrik. Og hans diller. Og hans lille hyggelige hund, som bider. Nå ja, hund. Den bider. Den bider i dilleren. I dilleren, ja. Og dronning Margrethes patter. Ja, og dronning Ingrid. Det er derfor, de hænger. Nå, det er derfor, hun er så jordnær. Ja, det kan da godt være. Ja. Det ved jeg ikke. Men ved du, Anders? Jeg tror, i stedet, når vi ikke kan komme op og møde dronning Margrethe, skal vi så ikke se en rigtig god film? Det var en god idé. Vi skal se en film. Hvorfor en film skal vi se i dag? Jeg synes, vi skal se en film med Kurt. Skal vi ikke det? Med Kurt? Vi kan godt lide Kurt. Kurt? Ja. Ja, Kurt.
Det synes jeg, vi gør. Det er en god idé. Ja, den sætter jeg lige på. Okay, vi ser Kurt.